alt sammen, jeg tænkte bare, at jeg skulle lave en video. Jeg ved godt, at du elsker sushi. Lad lige være. Det er bare min lille... Han hedder Bøvs. Nej, han hedder Buster. Men grunden til, at jeg har fint tøj på, fordi jeg skal konfirmation. Ja. Og jeg spiser ikke, så det går jeg bagefter. Taler du med en? Nej, jeg taler med YouTube. Jeg taler med hele verden. Ja. Og så er jeg til konfirmation. Derfor har jeg fint tøj på. Butterfly. Ja. Og så vil jeg bare have, at I skal bare gå ind og så op til min kanal, hvis I finder den. Det kunne hjælpe min kanal sygt meget. Men jeg er først lige blevet YouTuber. Så det her... Er det så mange sodavand, jeg spiser? Prøv at se, hvor mange sodavand. De er så grådige, de drikker så mange sodavand. Og så ham der, han drikket 4 sodavand. Har jeg ret? Ikke? Jo. Og jeg præsenterer mig selv. Ej, det har jeg gjort. Og de har også en trampolin. Ej, hvor skal jeg sætte kameraet? Jeg er jo ikke hjemme. Så... Du kan jo sætte det i det her træ. Det er faktisk en god idé. Jeg er en bøvs. Hej, jeg er en bøvs. Hej, jeg er en bøvs. Vil du med? Hej, jeg er en bøvs. Ja. Husk, når vi skiftes til at hoppe, Buster. Så jeg bare, vil have en lille hopvideo, som jeg gør hver dag. Der skal jeg bare. Wow. Buster, Hey, vi skal optage os selv. Vi skal optage os selv med at lave salto og tricks. han har faktisk lige prøvet at være YouTuber. Han er godt nok underlig til det. Jeg har faktisk noget med... Maja Top. Du er cute, ikke? Du er cute, ikke? Jo, jeg er cool. Okay, han kan jo sige dårligt. Nå, fordi du ikke har engelsk. Jeg kan se din røv her. Nå, men So, you know. okay. Så er det bare bedre, at jeg skal lave nogle tricks. Og jeg er ikke indenfor lige nu. Fordi der er ikke særlig mange, der på YouTube sidder indenfor. Og det kan de ikke lide. Så vi er nødt til at optage lidt udenfor. Så det er bare goodie. Like, hvis I synes, han er nuttet. Også hvis I synes, han er grim. Min jakkesæt er ikke grim. Jeg har en rød jakkesæt. Må du se den? Jeg har den ikke med. Må du se? Jeg har den ikke med. Må du se? Der er nøgen. Nej. Jo. Ej. Sagde ikke noget. Mamma, far, det vil du. Så, ja. Hvad skal du? Jeg ved godt, jeg ikke fandt det perfekte sted. Men jeg optager en video for at optage en video. Så, prøv at se, jeg har lagt højere end ham. Han er kun 4 år. Jeg er lige om lidt 9. Prøv at se de der kaniner. Prøv at se de her kaniner. Nej, vi skal ikke have noget mad. Nå, det var bare lige... Ja. Det var bare lige en eller anden... Ja. Hej. Wow. Den kommer først op, Buster. Det er ikke din, Buster. Han drikker sodavand. Og han bøvser hele tiden. Det er så irriterende. Prøv at se, han hælder sodavand ud. Og kaster dem. Rigtig dumt. Jamen, jeg havde bare lyst. Ja, det er fordi... Ja, jeg ved ikke helt hvorfor. Jeg har... Ja. Buster, skal vi snakke lidt?
Hvad? Skal vi snakke lidt? Ja, vi skal snakke lidt. Hvad betyder snak? Ej, jeg ved ikke, hvad det betyder. Det kan du godt snakke lidt. Det betyder, at vi skal snakke til dem. Hej. Se, du har en også lækker. Ja. Du ser, han har en bums i panden. Han har en bums i panden. Kan du se din bums? Ja, her på kinden. Nej. Ja, jeg har en bums. Jeg er helt rød. Han er så underlig på det. Prøv at se, mormor. Ja, han er så underlig. Like, hvis han synes, han er underlig. Like, hvis I synes, han er irriterende. Like, hvis I synes, han er grim.